hedder Maria. Jeg er 15 år gammel. Jeg har fundet en app, som simpelthen er helt fantastisk. Jeg kan ikke lade mig. Jeg vil helt gerne vise andre mennesker den, fordi der er sikkert også mange af jer, der kender den ikke, men jeg synes virkelig, den er god. Jeg tror, det er lidt noget. Okay. Den her app, den hedder Kemiluppen. Ja, den hedder Kemiluppen. Og jeg har ikke parfumeallergi eller noget, men du ved, man kan jo, der er næsten parfume i alle vores produkter. Og det tror jeg især piger kender til, hvis de tager noget af det der parfume i. Selvfølgelig drenge gør det også, ikke? Men jeg har simpelthen erfaret, at den her app, den er sindssygt god. Og den fortæller simpelthen alt. Det man gør, det er, at man, når man går ind på appen, så ser det sådan her ud. Kan man se det? Ja. Så kan du enten søge hernede på et produkt, eller du kan gå herop, og så kan du scanne produktet. Ja. Så det var lige min knold. Så tager vi, jeg tænker, utrolig mange piger har den her, eller en anden Victoria's Secret parfume. Jeg har scannet den selv før, men nu skal vi prøve at se. Så er der sådan en rød streg, som det gælder om at ramme med det her lille prismærke. Så det gør jeg lige. Ja. Så scannede det. Så går den simpelthen ind på parfumen, og sådan delt op i 3 kategorier. I rød, gul og grøn. Grøn, så er det rigtig godt. Så er der ingen dårlige ting i, at du kan bare bruge den så meget, du vil. Rød, det er selvfølgelig det værste, og den er så rød. Det var jeg selv meget træt af, fordi jeg bruger den her utrolig meget. Nu kan man ikke se det vel, men jeg har virkelig været glad for den. Og så står der her, at der er meget parfume i, og så er der miljøbelastende stoffer i, og så er der mistænkt for hormonforstyrrende stoffer. Og det, for mig, så bruger jeg den, selvom der er parfume i eller miljøforstyrrende. Fordi jeg tænker, ved du hvad, så sprøjter jeg bare på tøjet, ikke? Men sådan har jeg det bare lidt med hormonforstyrrende. Det kan altså kun komme ud af din brystmælk, når du engang bliver gravid. Og det giver du så videre til dine børn. Og jeg tænker lidt, vil jeg gerne have mine børn har det? Nej, det vil jeg ikke. Så, altså der er også rigtig mange deodoranter, der har det, og jeg tænker bare lidt, nej, det jeg er virkelig ikke. Men jeg tog simpelthen ned i brusen, og så scannede jeg næsten alle deodoranter dernede. Og så vidt jeg husker, så var der ikke en eneste, der blev grøn. Det synes jeg, det er lidt bekymrende, at der er så mange deodoranter, som er så dårlige, fordi jeg vil faktisk gerne have en deodorant, hvor der jeg ikke sprayer miljøforstyrrende produkter under min arme. Eller hormonforstyrrende, det er det, jeg mener. Ja, men så fandt jeg i hvert fald den her. Den var gul. Så tænker jeg, gul. Jeg plejer næsten altid at bruge det gule. Men jeg vil godt nok helst bruge det grønne, men gul det går. Ja, så kommer jeg frem til den her. Og den holder også, okay, nu har jeg brugt den på gangen. Den har jeg lige scannet. Den er så gul, ja, som I kan se. Og det eneste, der er i den, det er faktisk parfume. Så du ved, selvfølgelig vil jeg helst have en uden parfume, men alligevel så lugter jeg føler ikke rigtigt, at uden parfume, det holder så godt. Så, men jeg synes, den holder rigtig godt. Nå, men den er fin. Du ved, der er også, jeg prøvede også, jeg tog en dag, hvor jeg bare scannede alle mine produkter igennem. Og så smed jeg alle cremer ud, som ikke var gode, og ansigtsrens og fodcremer, og ja, alt sådan noget, ikke? Men alt det til håret, det valgte jeg sådan at begemme, fordi for eksempel den her, den tror jeg også, der er rigtig mange, der har. Den er også rød, fordi der er hormonforstyrrende. Ja, som sagt, så har alle piger, eller mange har den her, ikke? Og den er jo så hormonforstyrrende. Ja, altså jeg vælger at bruge den på grund af det håret. Så jeg har valgt alt det, der er på rundt med håret, det bruger jeg sgu alligevel, fordi det er ikke huden, det er ikke sådan, det er ikke så slemt, synes jeg. Selvfølgelig bruger du det på hænderne, men det tænker jeg sådan. Okay. Men ja, nu har jeg fortalt jer om den her app, som jeg synes er helt fantastisk, og jeg synes er så god. Så mange tak, fordi I gad at se med. Jeg hedder Maria Stillen. Ja. I kan finde mig på Snapchat og hvor mere. Jeg bruger ikke så meget Facebook, og jeg bruger ikke så meget Instagram. Men jeg har det. Jeg skriver bare mit navn dernede.